så tjent. Nej, har du klippet, har fede lyder her. Har du klippet nogle penge i dag? Og hvor meget har du tjent? I know you have another. Yes, I know. Nej, boy. Beate skulle lige siden af fede lyderne, at fede lyder har du fået fjernet i behovet. Bumser for din røv. Så klart, man synes Beate, man der. Nu bare knaldet alle drenge i sin klasse. Det her, de har skrevet til mig. Lad mig se. Det kan jeg godt se, at noget rigtig skidt. Hvad skal jeg gøre? Du kan prøve at sy væk fra dem, og måske prøve at blokere det her nummer. Kan du måske prøve at ringe til børnetelefonen? Det kan være, at de har nogen, der kan hjælpe. Tak. Tak for hjælpen, ja. Ha' det godt. Jeg elsker dig det bedste. Ja, hej. Kan I sende Beatul og Neven op til mit kontor? Jeg skal snakke med dem om noget alvorligt. Det er angående digital mobning, og det vil jeg godt lige have en snak med dem om. Hej, vi var så sætte jer noget. Ja. Jeg hørte, at I to har mobbet og digitalt mobbet en ung pige. Nej, det er løgn. Det er jo så ikke. Jeg har desværre set nogle beviser, som siger noget andet. Har du nogle beviser på de beviser? Ja. Skal jeg kalde den unge dame ind, og så kan vi se beviserne? Ja, det kan vi gøre. Som I kan se her, beviser det ankommer. Jeg har skrevet en rigtig grimme ting. Vores navn står der ikke. Ja, nu når I har digitalt mobbet før, så er der en relation til det. Så. Hvem siger, at de skal gøre det igen? Ja, men jeg har bare set, at jeg står og skændes lidt på gangene, og hvor jeg har gjort grin af hende. Jamen, okay, det kan godt ske, men vi skal ud på mobben. Altså. Må jeg se din telefon lige? Ja, din mobil på mig. Kom selv og Må jeg tjek. se? Jeg kan se, at du sidder med din telefon lige her. Det er ikke min mobil var væk. Det var min. Der står det veninde sammen. Ja. Nu skal du tage konsekvens for dine handlinger. Det der går simpelthen ikke. Jeg bliver nødt til at kalde jer til en samtale med jeres forældre. Hvis I ikke stopper det der mobning. Mine forældre er på ferie. Og nu må jeg godt gå. Undskyld for alt det, vi har gjort. Du er virkelig sød person. Vi troede slet ikke, du var sådan her. Virkelig. Så kom, lad os gå i gruppe. Det gør jeg. Det gør jeg.